så YouTube. Okay. Jeg vil lave sådan en lille update her på mit setup, fordi jeg tænkte, hvorfor ikke, fordi jeg lige fået nogle nye ting til det. Og sådan, så. Jeg kan huske sidst, der var det, hvor jeg ikke havde noget lydsystem, og jeg havde kun et, jeg havde et Razer Black Widow, men ja, nu skal jeg lige. Okay, så der er de 3 skærme med en fabulous baggrund i min venner. Og så har jeg fået et Corsair Vengeance K95 RGB. Det er helt fantastisk, det larmer ikke så meget som jeg synes, det lyder helt dejligt. Der kan man sætte sådan profiler op til alt det der og alt muligt. Så ja. Og så har jeg sat sådan profiler op til WoW, og så Diablo, tror jeg, og så CSGO. Men og så har jeg fået et lydsystem. Det er sådan nogle højtaler, jeg ved ikke lige hvad det hedder, men de er fandme store, og det er et utroligt lyd, det giver. Og så har jeg også lige fået endnu en ting, som faktisk er ret fedt. Jeg har også lige fået sat en PlayStation 3 på, som I nok ikke kan se. Måske kan jeg sørge for. Nej, okay. Men I kan se det der lys der. Og så prøver jeg at se. Det eneste, de skal gøre, det er at trykke her, og så der, og så der, og der, tror jeg vist. Så burde det vist gå over til, ja, så er den over på PlayStation 3. Og så har jeg den controller, der bare ligger her. Og så opdaterer den nu, men så på et tidspunkt, så kan jeg bruge den, og ja, alt det andet behøver vi ikke se, fordi jeg ruder helvede til, og I har set det. Så det er egentlig lidt lige meget, men ja, det må jeg sgu selv om. Så ja, sammen med til, hvad jeg skal til. Det har jeg altid haft det, bare helt over på skabet der. Så. Det der skab der. Men ja, tak fordi I så med. Jeg håber I kan lide min video. Jeg vil prøve på at uploade mere. Det går ikke så godt, men jeg vil prøve. Ja, det var også det. Tak fordi I så med. Subscribe, like og kommenter, og vi ses. Peace!